vi så langt. Lille bardisk her til fadelaner. Så lige der ligger opbevaring. Room for activities. Lige præcis. Herinde. Kan man det her, det er Worms telt. Det var også meget smart. Nå. Nej! No! Yes. Så nogle flere på, og så nogle flere på 82. 2 på 82. Så har vi bygget en barvogn. Ja, det er sgu ikke okay. Ej, så går du væk. Jeg vil ikke filme, hvis jeg har kamerastøj. Jeg tør ikke være med på film. Jeg laver kun OnlyFans. Fuck, jeg burde have været tømmer jeg på. Men der er jo reglen. Først bliver man Danmarksmester. Så bliver man verdensmester, ikke? Og så bliver man fucking maskinmester. Hey. Skal jeg sige noget? Jeg var bare sjov, Lasse. Hvad var det, du sagde? Jeg siger, det med Danmarksmester, verdensmester, maskinmester. Det siger du... Den du har hørt cirka 50 gange, Lasse. Det siger du jo hele tiden. Ja, men den er også god, Lasse. Og du skal sige stille. Men den har været rigtig god, hvis den også var sand, ikke? Var det ikke det, jeg hørte den ene dag, Lasse? Hvad? Var det ikke det, jeg hørte den ene dag? Jeg kunne faktisk også godt tænke mig at blive maskinmester. Nej, jeg sagde, hvis jeg nogensinde skulle have en uddannelse, så skulle det fandme være maskinmester. Men det skal jeg ikke. Jeg er født med bryghus i røven. Hvad fanden skal jeg bruge det til? Dejlige plader her. Tømmer snedkermester Lasse, du. Hvis I lige filmer herovre, kan være, I får et håndværkerrøv. Og det kan vi sætte på den anden side. Håndværkerrøv. Nogen, der har en femmer. Alt for gammel. Det er også hårdt at blive 25 der. 89,5. Kan du fatte det, Worm? Lige en piklængde. Har du lige den flade der? Jeg vil ikke ind igen, mand. Ej, så det er mig, Stan Bakker, vi snakker ikke sammen mere. Hvordan ser det ud? Lækker skråskru. Dengang jeg lærte en tømrer, der hedder Thomas Nygaard. Alle de år, han har bygget anlæg til mig og sådan lidt. Nu lærer du noget selv. Og så et godt råd for Thomas Nygaard, når man bygger sådan noget pisse, det er... Og det er jo ikke en altertavle. Jo, det her. Ja, det... Hvad var hans gode råd? Ja, når man sætter spørgsmål til kvaliteten, så bare husk på, det er ikke en altertavle. Er I klar på at Lasse Snedker her, du lige har fået den til at være lige i røven? Jeg er sikker på, at du får en masse ting til at passe i røven. Skal du ikke snakke ligesom Worm? Er du startet? Skal vi ikke lige rydde op først før, eller skal jeg lige en eller anden kælling, der går og rydder op? Ja. Okay, så lige nu det der sker, det er, at vi har en kælling, der går og rydder op i vognen. A.k.a. Annie. Annie? Og så har vi fået bygget lidt. Vi har fået bygget vores lille hjørne-ting her, hjørnesofa. Og der kommer til at være room for activities nedenunder. Det lyder så suspekt. Lidt plads. Så har vi fået bygget vores lille bord, hvor der skal være fadøl, som vi lige kommer til her. Der skal bare stå fustager hele vejen under. Det bliver pisselækkert, bliver isoleret.
så det kan holde sig dejligt koldt. De bliver lige isoleret, og så kommer der lidt 12 volts køler på dem. Så det bliver meget lækkert. lækkert, så vi slipper for at have den store fadelskøler med i år. Så vi kan have vores 6-handers fadelsanlæg, som vi jo er lidt kendt for. Så er der vores lille halvvæg, som er blevet sat op i dag også. Så er der plads til DJ, og så DJ ikke bliver for forstyrret for meget. Han kan ikke tåle så mange inputs i løbet af natten. Han har brug for lidt rolige omgivelser. Han kan ikke tåle for mange stemmer. Nej. Ad gangen. Og så har vi lavet nogle hylder herovre, og det bliver pislækkert. Der er også room for activities herinde. Ja. Der skal noget filter på, man selv sjov ud gennem kameraet. Og så, så skal der være en væg her, op mod højtalerne, så vi lige får lukket det hele lidt af. Der er blevet afstedet lidt op til, og det har også hjulpet lidt på, at der skal være scene om på, taget i år. Og det har vores hyldesystem, vores IKEA Parks, hjulpet lidt på. IKEA by Anders, og benene her, de gør også lidt, så man ikke stopper snotten, når man står deroppe, eller træet fra sig ned. Hvis man er lidt tyk, når man er deroppe. Og det her, det er 105 kilo ren sex. Ren 6? Mhm. 105 kilo ren 6? 115 kilo ren sex. Nu er det nu, vi skal tale pænt, og vi optager YouTube, men jeg kunne fyre mange andre jokes af nu, den vælger jeg altså ikke. Men det er det, der er sket i dag. Og i morgen, der skal vi... Vi har haft 105 kilos sex brændende. 115 kilos ren sex. Ja. Det er det her. Ja. Ja, og nu kæft. Og i morgen, der kommer der 2 elektrikere. Eller maskinmester er det vel. Du ved, man kan være Danmarksmester, Jeg har og så kan man være verdensmester. Og hvad kan man så være? maskinmester. Ja. Hvad hedder det? Og de kommer og trækker lidt strøm, så vi håber, vi kan høre lidt bund i morgen. Ja. Det er fedt. Peace out. A-Town.